Ja, var der ikke nogen, der klappede? Ja, der var en. Ja, det var dig. Tak, mor. Se, problemet med at være musiker, det er, at man drikker så at sige aldrig. Hvad? Spiritus. Jeg er heller ikke rigtig musiker. Så er der sgu da flere af os, der aldrig har været rigtig musiker. Og der er blevet skrevet en sang, som i øvrigt er skrevet af Dorte. Teksten i hvert fald. Det er hende, der står og drikker. Det er hende, der står og drikker, ja. Men Det gør jeg overhovedet ikke, da. vores søde guitarist, Erika Erotik, har fået lov til at synge den. Og det vil han eller hun det så gøre med følelse. Følelse. Og hvis I nogensinde bliver klar, må I godt. Ja, vi starter bare med et lille foreplay, så ikke også? Står her på scenen i alt, hvad jeg har. Det eneste, jeg tænker, hvor den nærmeste bar. For benene ryster af nerver og stress. Og skaf mig en bajer, så bliver jeg tilfreds. Jeg ved